Hej alle sammen, jeg vil lige vise jer mit fyrværkeri 2011 til 2012. Det er for cirka 1.500 kroner her. Så jeg starter jo den her ende. Der er et junior raketsortiment, sådan nogle små raketter her. De er ikke specielt sjove, men de koster ikke så meget. Så er der et baltisk raketsortiment med sådan nogle fem kuglerraketter. Så er der et Alt Air Night Stars sortiment med 2 raketter. Så har jeg en 24 hyl. Så har jeg en 4-tommer Deneb Night Stars raket. Jeg prøver at sammenligne med min hånd her, den er pænt stor. Så har jeg en Capella raket. Den her raket, de snyder jeg faktisk lidt, fordi at rent faktisk er kuglen inde i så stor her. Og resten det er bare luft, fordi den må kun veje et eller andet specielt antal gram. Så, men det er sådan der. Så har jeg nogle bomberør. Jeg har et Ming China Tiger bomberør. Og så har jeg 4 rabatbomberør. Så har jeg 2 pakker small hexyl her. Jeg har brugt en pakke på at lave den her. Jeg skal fyre i aften, tror jeg. Den kan jeg godt lige lave en video med, hvis jeg viser. Så har jeg en pakke Thunder Kings. Så har jeg en pakke af de her Fireworks Thunder Shots. Så har jeg en lille pakke Thunder Shots. Og en af de store pakke Thunder Shots. Så har jeg en pakke medium hexyl og et stort hexyl sortiment. Hvordan man så nu har jeg et hexyl sortiment fra Night Stars. Og så har jeg en junior batterisortiment der. Så har jeg en Markab hjertefontæne her. Jeg tror den er rigtig flot. Så har jeg et Midland batteri. 21 skuds. Så har jeg et Dallas batteri. Og hvor mange skud er der nu, der er i den? Det kan jeg lige se. Nej, jeg tror det er 16 skud eller sådan noget. Og så har jeg et Seattle batteri med 19 skud. 347 gram krudt. Det er pænt meget. Jeg har nogle tændpinde. Så har jeg et Ali Touch batteri. Et Alpart batteri. Og et Canopus batteri. Og der er 77 skud, 16 skud og 25 skud. Så har jeg herover et kæmpe sortiment til 400 kroner. Vi prøver at tage den ud. Der er lidt at være her i. Der er et Dallas batteri, Midland batteri og en kæmpe padang-fontæne. Jeg ved ikke lige, hvad der skete heroppe i toppen, men den er altså gået i stykker. Så er der 3 andre fontæner her. Så er der nogle kugleraketter, nogle 2 hylraketter og nogle design-raketter dernede. Så ja, det var mit fyrværkeri, og der kommer en masse test, regner jeg med, inden for den nærmeste stykke tid. Så god jul og godt nytår.